Jeg har tidligere siddet i kommunalbestyrelsen i Egebjerg, og jeg har siddet i Svendborg Byråd i 4 år cirka. Og så tænkte jeg, at jeg var egentlig færdig med politik, men det kunne jeg mærke ud fra de problemstillinger, der er i Svendborg Kommune, at så brænder jeg egentlig meget for at gøre en indsats for hele det sydfynske område. Og så lavede vi et nyt parti, som hedder Svendborg Lokalliste. Så vi ønsker egentlig at være frit stående i alle problemstillinger, og nogle gange kan vi være enige med Enhedslisten, og nogle gange måske med Liberal Alliance, men vi tager afsæt i Svendborg Kommunens problemer. Og hvis man tror på, at vi kan gøre en forskel ved sådan at være frit stående i luften, kan man sige. Men det er ikke fordi vi ikke har holdninger og meninger, men vi ønsker bare ikke at være knyttet i en blokpolitik, som man har i Svendborg, en rød og en blå blok. Der ønsker vi egentlig at få det afskaffet, hvis man kan sige det sådan, og så være mere brede i sin politiske afgørelse, så man ikke er bundet af et blåt bagland eller et rødt bagland. Altså for Svendborg handler det om, eller Svendborg Kommune om, at vi skal have gang i en udvikling. Så det handler om bosætning, og det handler om erhverv. Og der ser vi meget gerne mere erhverv til Svendborg, som også giver bosætning, og så også bedre skattegrundlag. Så det er vigtigere for os at få noget erhverv hernede, som så medfører bosætning og en bedre skatteindtægt. Men der går vi ind med vores meninger og vores holdninger, og vil gerne arbejde for det bedste for Svendborg Kommune. Og det kan man være uenig i, men vi er en helt afklaret situation, hvor vi siger, at vi ønsker erhverv frem for boliger. Så vi kan også sige, at vi vil ikke pege på en ny borgmester, som går ind for boliger ved havnen. Og vi har i forvejen 600 ledige boliger og lejligheder på Sydfyn, så hvorfor skal vi bruge flere boliger på havnen? På det politiske niveau, der er udfordringen, det er at kan lave noget samarbejde, som er konstruktivt, lytte til borgerne og handle efter, hvad borgerne vil. Hvor det ofte har været sådan, at hvis der har været en beslutning, for eksempel omkring torvet, hvor der har været en varm emne omkring, det skal være bilfrit eller ikke bilfrit, der skal man lytte til, hvad borgerne vil, hvad forretningerne vil, og så være med til at få dem involveret i de beslutninger. Så et bredt samarbejde er den politiske udfordring. Vi vil det brede samarbejde, vi vil samtalen, dialogen med borgerne, og vi vil gerne være et meget borgervenligt parti. Der er brug for et parti, som ikke er så afklaret i en rød blok holdning, men meget gerne vil gå ind i de enkelte sager og have nogle meninger og holdninger til det, men meget gerne i samarbejde med borgerne.